Hej, jeg er Martin Høgh fra Messentia, og i dag vil jeg vise jer, hvordan man kan bruge sin QGIS projektfil inde i GC2. Vi starter ud inde i GC2, hvor jeg vil starte med at uploade nogle vektordata. Jeg klikker på New Layer, Add Files, jeg finder nogle filer her. Jeg kan tage noget DAGI, jeg kan tage kommunerne. Jeg vil også lige have et ekstra lag. Vi tager region. Sådan der. Så siger jeg Start Upload, så bliver de her shapefiler importeret. Sådan. Man kan se herude, der er mine to lag importeret. GC2 sætter altid en tilfældig farve på nyuploadede lag, så der er noget at se på. Så nu almindeligvis vil jeg så starte med at sætte nogle styles på. Det kan være via Class Wizarden eller lave nogle classes fra bunden af. Men i dag der vil jeg bruge QGIS til at style min lag med. Så jeg slår lige over i QGIS. Jeg har startet et nyt projekt op, og jeg kan enten load min data fra GC2 via en PostGIS-forbindelse eller via en VFS-forbindelse. Jeg vil vise begge dele. Jeg siger først layer, add PostGIS layers, og så connecter jeg. Jeg har på forhånd lavet forbindelsen til min GC2-server. Connect. Jeg kan se mit public schema, og jeg kan se mine to lag her. Jeg tager kommune og add. Der kommer kommunerne ind. Regionerne vil jeg så load igennem VFS-forbindelsen. Add VFS layer. Igen, jeg har lavet min forbindelse. Jeg siger connect, og jeg tager regionerne. Add. Sådan der. Godt. Nu vil jeg så sætte nogle lidt flottere styles på end det her. Jeg starter ud med kommunerne. Klikker. Styles. Jeg vil kategorisere dem. Det kunne jo vel være region. Koden, region navn. Sådan der. Classify. Fjerner lige den tomme her. Sådan der. Apply. Så kan jeg se, at jeg har fået opbygget min signaturforklaring her. Gør jeg også lige ved regionerne. Kategorisere. Og der bruger vi også regionnavnet. Sådan der, classify. Sådan der. Jeg vil også sætte nogle labels på. Det kan jeg gøre på kommunerne. Jeg zoomer lige lidt tættere på. Sådan der. Gå ned i labels. Jeg vil gerne have vist labels for det her. Det kunne vel være kommunenavnet. Komnavn. Så for at vise, at styling virker en til en imellem QGIS og GC2, vil jeg så bruge nogle af de QGIS features, den har omkring labels. For eksempel vil jeg lave et skilt i baggrunden. Jeg siger, at det skal være en firkant, der skal være en buffer på. I bredden, der siger jeg 5, og i højden 2. Og jeg vil også gerne have det her skilt til at kaste en skygge. Sådan der. Og så prøver jeg lige at sige apply. Sådan der. OK. Så har jeg fået lavet nogle fine skilte her. Nu skal jeg sådan set bare gemme mit projekt og uploade det til min GC2-server. Men før skal jeg lige sætte nogle overordnede settings på projektet. Jeg går ind i Project og Project Properties. Og det er sådan, at herinde der har QGIS en fan, der hedder UVS-server. Og her kan man sætte nogle forskellige settings. Og der er minimum en, man skal sætte. Jeg canceler lige det her, og så zoomer jeg lige til layer, så får hele Danmark med. Sådan der. Projects. Og der siger jeg, at jeg vil godt bruge den her extend, som jeg har nu i mit view. Sådan der. Det er sådan set det eneste,
jeg skal gøre. Men jeg vil også gerne lige slå den her til add geometry to feature response. Det vil sige, at get feature request igennem VFS, den får også geometri med ud, og ikke kun attributter. Sådan der. Apply. Okay. Så mangler jeg kun at gemme mit projekt. Det gør jeg lige under et navn her. QGIS test. Save. Så hopper jeg tilbage til GC2 og uploader den her QGIS projektfil. Det gør jeg ved at klikke New Layer, og så er der kommet et nyt punkt herude, der hedder QGIS. Og jeg kan faktisk uploade flere projektfiler ad gangen. Nu har jeg kun en. Så siger jeg Add Files. Finder jeg lige min QGIS-fil, den var der. Og så siger jeg Start Upload. Og så fortæller den mig, at det var en succes, heldigvis. Og så har den tilføjet QGIS Style til 2 lag inde i GC2. Og det er selvfølgelig kommune og region. Okay. Jeg starter lige ud med at clear min cache. Tile cache. Og så kan jeg prøve at se, om det er slået igennem. Ja, så skal vi nok lige zoome ind og ud. Sådan der. Nu tvinger vi lige til at slette cachen her. Sådan der. Så kan man se, at jeg har fået min QGIS styles med ind. Og kommunerne. Gør lige det samme her. Sådan der. Så er jeg QGIS styles på mit GC2-projekt. Og man kan se her, at den skærer nogle labels af. Det kan jeg bekæmpe lidt med at sætte bruge det, der hedder metatiles. Det kan jeg lige prøve at sætte lidt op til for eksempel 5 tiles. Det vil sige, at den laver en større tile, den skærer de mindre ud af. Og der vil altid være nogle snit imellem. Normalt når jeg bruger den indbyggede MapServer, så kan man fortælle MapServer, at den ikke skal tegne labels ud over kanten, men det kan jeg ikke umiddelbart gøre på QGIS MapServer. Så man vil nogle gange få de der overskårende labels. Men ellers virker de her lag fuldstændig som alle andre GC2-lag i alle henseender. Det er simpelthen kun, at man overrider det indbyggede stylesystem med QGIS'. Man kan også se her, at censurforklaring følger med ind fra QGIS. Sådan der. Jeg kan også gøre det den anden vej. Det vil sige, at GC2 udstiller de her lag som VMS-lag, som jeg kan se på inden for QGIS. Jeg prøver lige at slå over databasefanen og finde UVS-strengen her, som jeg skal bruge inde i QGIS. Og så over i QGIS, jeg laver lige et nyt projekt. Og siger tilføj et VMS-lag. Så edit, her vil jeg så taste min streng ind, den er tastet ind, kan jeg se, OK, og connect, vælger kommune, og så vil jeg gerne lige have et andet koordinatsystem, der skal loades i, jeg vælger UTM, sådan der, add, og jeg kan også lige tage region med, add, close. Og så kan man se, at den loader min lag fra GC2 med QGIS style. Og jeg zoomer lige ind her, sådan der. Ser det ud. Der kommer regionerne lige ovenpå. Jeg kan lige slukke. Sådan der. Og Get Feature Info virker også. Jeg kan tage i-værktøjet her og klikke på en kommune, og jeg kan se, at jeg får resultatet ud. Og hvis jeg vælger den, så får jeg highlightet. Det var vist så fra regionen. Jeg fik valgt sådan der. Så fik jeg valgt en kommune. Sådan. Det var QGIS styles i GC2.